Under starterens kommando til Hitman Thors Maiden løb. De fem er inde og klar til 1400 meter. Der låner op af starten. Den er gået til dagens og årets første Thors løb. Indvendig nummer 2, Prince Caspian, tager tæten. Udvendig nummer 4, Støjbjerg. Derefter nummer 3, Total Fun. Et slip på 1,5-2 længder til nummer 1, Dream in the Wind, og udvendig 5, Appelgren. Til fronten går nu nummer 2, Prince Caspian, ind igennem staldsvinget, udvendig Støjbjerg. Tredje plads, Total Fun, men det er Frederik Salvador, der er førende med en længde fuld af udvendig Oliver Wilson på ryggen af Støjbjerg. Støjbjerg går helt op nu og tester den førende nummer 2, Prince Caspian, ned ad langsiden. Halvanden længde til på at tredje plads, nummer 3, Total Fun igen. Halvanden længde ned til 5, Appelgren, udvendig på 1, Dream in the Wind. Men foran i feltet, der er det fortsat Prins Caspian, der bider fra sig. Støjbjerg havde et kort overtag ved staldoverkørslen, men det er nu tilbage i front Prins Caspian. Prins Caspian, Støjbjerg, Total Fun, sådan har det ligget hele vejen. Lad os se, om der er nogen af 4. og 5. hestene, der kan komme op i spillet. Foran Prins Caspian fortsat velgaloperende og fortsat også ud, som om den har lidt kræfter i behold. Støjbjerg har ikke givet sig, kommer en gang til. Oliver Wilson bliver lidt aktiv nu i salen og går helt op til Prins Caspian. Indvendig går Total Fun, Støjbjerg en gang til op til Prins Caspian, og de strider virkelig godt nu. Støjbjerg med lille greb. Indvendig nummer 2, Prins Caspian prøver at komme tilbage. Støjbjerg i front med en længde 1,5 og udbygger til klar sejr her i dagens første løb. Nummer 4, Støjbjerg, debutvinder foran 2, Prins Caspian. Tredje plads, 3, Total Fun. Derefter nummer 1, Dream in the Wind. Og femte hest, 5, Appelgren.